Er det ikke rigtigt, at vi begynder at se, at dyssociale træk i mennesker også kan løsnes op? Jo, altså vi har haft en del narcissister i MDMA-assisteret psykoterapi, og det er meget interessant at arbejde med de her mennesker. Meget ofte så kommer en narcissist, eller en, som har en narcissistisk træk. Det har vi jo alle sammen, men nogle af dem, hvor det er, man kan sige, majoriteten af deres måde at agere på er narcissistisk, de kommer meget sjældent frivilligt og siger, hey, jeg vil gerne arbejde med den her side af mig selv. Men kan blive tvunget derud i familiemæssige situationer, hvor man lige pludselig ikke får lov at se sine børnebørn, som et eksempel. Og når man så går ind i den her dybe forløsningsproces med MDMA'en, jamen så kan man jo, som vi også taler om før, komme ind og tage fat om der, hvor man kan sige, de her overlevelsesmekanismer trådte i kraft eller blev en del af ens nervesystem og måder at agere på ude i verden. Og det er helt forvandlende at se de mennesker gå fra at have været fokuseret ind omkring sig selv i en sårighed. Altså det er jo en sårighed, der gør, at vi agerer på den måde i verden, til lige pludselig at forstå sig selv, forstå, hvad det kommer af, og få overskrevet den gamle historie, som gjorde, at det her var simpelthen en nødvendig mekanisme for det lille barn, for at kunne overleve i den situation, som det stod i. Man kan helt generelt sige, at hvis forældrene ikke har reguleret det for os, da vi var små mennesker, da vi var børn, så bliver vi nødt til at lære at regulere det senere. Og nogle mennesker kan ikke behovsforskyde sig selv, og er blevet så skadet, at man kalder det en narcissistisk personlighedsforstyrrelse. Men vi ser altså, at der er mere til den sandhed. Der er mange flere nuancer, og som Isa var lidt inde på før, det er et meget provokerende statement. Vi har alle narcissistiske sider. Man kunne sige, at vi har alle nogle egocentriske sider, hvor man ikke kan behovsforskyde sig selv. Der er en meget udbredt diagnose i tiden. Der er så mange af de der bogstavkombinationer. Men når man taler autisme og ADHD og de her ting, så er det jo ofte kun en lille del af en sandhed om et helt menneske, der bare ikke har fået mulighed for at være hvilende i sig selv, i fred i sit nervesystem, i en identitet af, jeg kan godt vente, indtil alle har fået, eller jeg kan dele med de andre. Og vi har, siger og skriver, og PT ikke set noget mere effektivt, end den terapi, der er støttet af MDMA-medicinen. Og det er jo det, vi rigtig gerne vil berette om her, fra den her smukke blå La Laguna i et fjernt land.